9. april 1940 blev Danmark besat af tyskerne. I kongens og regeringens proklamation til det danske folk hed det blandt andet, at det var befolkningens pligt at afholde sig fra enhver modstand mod de tyske tropper. Dagen efter blev den første illegale tryksag lempet ind gennem folks brevsprække. Det blev den illegale presse, der først fandt udtryk for danskernes følelser, og som med stigende sikkerhed formulerede de krav modstandsbevægelsen sluttede op omkring. Professor Mogens Fogh, medlem af redaktionskomiteen for det illegale tværpolitiske blad Frit Danmark, måtte i december 42 gå under jorden. 5 af komiteens medlemmer var kort forinden blevet arresteret, mellem dem professor Kiewitz. Mogens Fogh udsendte et illegalt brev, der blev spredt over hele landet. Det var den første opfordring fra en navngiven personlighed til aktiv deltagelse i en dansk modstandsbevægelse. I sit brev skrev Fogh blandt andet: I min nødtvungne lediggang har jeg følt trang til at skrive til nogle af mine venner og bekendte, som formentlig tænker på mig og drøfter min forsvinden. Vi har, som alle andre mennesker, ofte de senere år drøftet Danmarks nuværende stilling. Men først nu kan jeg frit gøre rede for mine synspunkter og søge at motivere mine handlinger. Derfor disse ord. Jeg håber og tror, de sidste ugers begivenheder har åbnet deres øjne for, at vi nu her i landet er ude i den fuldstændige retløshed og i begyndende terror. Alle skal vide, at tysk politi i dag får lov til at arrestere enhver dansk borger, det finder for godt. De spørger ikke i forvejen, hvem de må slå ned på. En eller to danske betjente har lejlighed til at bivåne anholdelsen. Derefter ses offeret ikke af nogen dansk. Og læg mærke til, at dette gælder ikke alene, hvor anklagen går ud på angreb på den tyske værnemagt. Enhver antinazistisk handling eller agitation kan bringe folk i Gestapos vold. Hvad der sker i forhørslokalerne, ved vi intet om. Beretninger fra andre lande sætter os i stand til at gætte. Karakteristisk nok hørte man de første dage efter Kiewitz arrestation folk sige, jamen han der er kommunist. Et udtryk for, at enkelte danske endnu ikke har opdaget, at enhver antinazist efter tyskernes ordbog er kommunist. Nej, Kiewitz er ikke kommunist. Men han og heldigvis mange andre folk af forskellige politiske anskuelser har indset, at fronten mod nazismen må være en enhedsfront, en samling af alle kræfter, der siger, ikke dette, frem for alt ikke dette. Ja, siger nogle af dem, men hvorfor drive antinazistisk propaganda herhjemme? Hvorfor ikke stikke hovedet i busken og lade det hele drive over? De taber jo alligevel. Det tror også jeg. Men er vi virkelig så lurvede, at vi vil lade andre kæmpe, alle andre end os selv kæmpe for det, vi anser for rigtigt? Jeg indrømmer, at sådan et svar er mere følelses- end fornuftbestemt. Men mennesket er da gudskelov ikke et mekanisk fornuftsvæsen. Hjertet har sine grunde, og de er ikke altid i strid med intellektet. Det er så lidt, vi kan gøre, er en anden af de traditionelle bemærkninger i dagligstuediskussionerne. Rigtigt. Men hvis alle havde sagt det, var Hitler verdens herre i dag. Jeg tror på vores antinazistiske oplysning og vores antityske handlingers betydning. Vi skaber usikkerhed hos besættelsesmyndighederne. Vi danner modvægt mod den åndelige forgiftning, som de vil indpode os. Vi holder nazismens metoder og mål frem i dagslyset. Og vi binder vel også nogle flere folk heroppe, end i tilfælde af komplet underkastelse. Dråber i havet, siger de. Nu vel, havet består af dråber. I en bevægelse som vor er intet for småt. Hvert halmstrå, vi lægger nazisterne i vejen, har sin betydning. Og så kommer vi til en tredje betragtning, der hævder at bygge på den kølige fornuft. Hvad danskerne gør i dag, bliver uden betydning for landets fremtidsskæbne. Det samme har jeg ment, men det var i 1940. Hvis den danske regering virkelig, i tillid til de tyske løfter, havde kunnet danne bolværk mod enhver indblanding i vores indre forhold, hvis landets officielle ledere virkelig over for verden kunne demonstrere, at vi ikke ønsker nogen form for nazistisk infektion i vores samfundsliv,
og ikke at støtte Tyskland i dets krig. Ja, så tror også jeg, verden ville have forstået vores stilling og have respekteret vort land. Men udviklingen har vist, hvor naive sådanne forhåbninger var. Nu lever vi i retsløsheden og den begyndende terror. Med det ene formål, at bevare en vis materiel præferencestilling, har vores regeringer ofret alle vores tidligere retsgoder. Men samtidig har de skabt basis for, at vort landbrug, vores industri, vores handel og et stort tal af vores arbejdsledige er trådt an som et aktivt led i den tyske krigsmaskine. Hvis ikke vores folk åbent viser, at det ikke billigere regeringernes handlemåde, at det tør våge en indsats for sine idealer, så må de allierede magter med rette anse os for fjendeland, med de følger, det kan have ved fredsslutningen. Hører de ikke den stigende kølighed, når Danmarks navn nævnes i den engelske radio, eller ikke nævnes? Nogle ord om regeringen. Tiden har lært os, at de foretrækker at blive og give køb, i hvert fald på alle betydende punkter. Hvis de går, får vi et styre, der som det norske åbenlyst er en tysk lydregering. Det vil betyde, at det danske folk bliver svejset sammen i ubrydelig enighed. Det vil betyde desorganisering af landets administration i hvert fald for en tid. Tænk på, hvad det er for folk, de har at arbejde med. Det vil betyde nedsat hjælp til Hitlers krig. Kun en dråbe, javel, men for øjeblikket tyder meget på, at vi er nær ved bægerets rand. Talrige af dem, der har villet gøre en indsats for et frit Danmarks sag, sidder i dag i fængslerne. Kommunister og ikke-kommunister. De har måttet erkende, at vores presse, tale og forsamlingsfrihed, vores retssikkerhed var illusioner. Men de har vidst det, da de handlede. Jeg tror ikke, en af dem fortryder, hvad han har gjort. Men måske, at han ikke fik lejlighed til at gøre mere. Jeg ved, de er enige med mig i, hvad jeg her har skrevet, og at Christmas Møller også er det. De ville have kunnet udtrykke det stærkere end jeg selv. De ville have understreget det, jeg har sagt om enhedsfrontens nødvendighed. Nu beder jeg mine venner og bekendte, tag varsel af vores skæbne. Tro ikke, at passivitet og eftergivenhed gavner vores fremtid. Tro ikke, vi kan undgå rædslerne under nazistisk voldsherredømme ved føjelighed. Der er kun én vej, den primitive, at sætte sig til modværge. Husk i arbejdet, at den enkelte ikke kan skelne mellem stort og småt. Afviser man at gøre det små, opnår man ikke det store. Siger man nej til at være et middel, har man samtidig fornægtet målet. Sabotagen skulle blive et af de vigtigste våben i Danmarks frihedskamp. Sabotagehandlingerne var sværere at tilrettelægge og farligere at udføre. Ikke altid gik det som beregnet. En af de store sabotagegruppers ledere, kaptajn Børge Thing, fortæller. Vi pakkede våbnene ud af de aviser, vi havde rullet dem ind i, og samlede maskinpistolerne. Håndbomberne blev fordelt, og vi spredte os omkring ledvogterhuset på begge sider af jernbanen. Lastvognene blev gemt af vejen lidt længere borte, for at de ikke skulle blive ødelagt under kampen. Vi havde taget dem til at køre den ammunition bort, som vi regnede med at erobre. 2 millioner parabellumpatroner. Vi havde fulgt denne ammunition lige fra den blev fremstillet på hærens ammunitionsarsenal. Under pakningen, under transporten til godsbanegården, under rangeringen på baneterrænet ved Sydhavnen. Men hele tiden havde bevogtningen været for god. Nu ventede vi på toget, der skulle føre ammunitionen til Jylland. Jeg tror nok, at vi var meget bange alle sammen, fordi der var en deling regulære tyske soldater med toget. Måske er det rigtigt at sige, at vi var mere bange, end vi plejede at være. To af vores kammerater skulle springe på lokomotivet lige inden det startede, og sørge for, at det standsede der, hvor vi havde bestemt, at angrebet skulle finde sted. Da vi hørte toget komme, lavede vi våbnene og gjorde os rede. Kammeraterne på lokomotivet fløjte et signal, og vi vinkede klar. Desværre lykkedes manøvren med toget ikke helt. Vi kom til at ligge ufordelagtigt i forhold til toget. Da det standsede, stak nogle af tyskerne hovedet ud af vinduerne. Vi var nødt til at begynde. Men vores ild var ikke effektiv, fordi den delvis kom på langs af toget, og vi på denne måde kom til at lægge dårligt dækket. Det var ikke længe før tyskerne besvarede ilden. Vi prøvede på at ramme vinduerne med håndbomber, men det mislykkedes. Vi havde for lidt øvelse i at kaste,
og flere gange trillede bomber med ned ad skrænten og sprængtes i nærheden af os. Der var ikke gået mange minutter, før Kai blev ramt. Vi fik ham slæbt om bag ved ledvogterhuset. Der var ikke noget at se, men han kunne ikke støtte på benene og kunne ikke forklare sig. Han havde sikkert fået et chok. Da vi prøvede på at bære ham væk, begyndte han at skrige, så vi måtte lægge ham ned. Nu kunne vi se, at han var ramt i maven. Det blødte stærkt. Et par af kammeraterne tog en dør af og forsøgte at bære ham bort på den. Men tyskerne havde nu fået hele området under ild. De kunne ikke komme væk med ham. Det var lykkedes en fra den anden side af banelægeme at komme over til ledvogterhuset. Han fortalte, at det var umuligt for dem at storme toget. Per var blevet dræbt. Han havde fået skud i panden. Vi måtte forsøge fra vores side. Ilden blev forstærket mest muligt, og en mand prøvede på at ændre den bagerste vogn. Han skulle løbe hen over togstammen og kaste håndbomber ind gennem vinduerne i de vogne, tyskerne skød fra. Det lykkedes ham at komme op uden at blive ramt, men da han var kommet hen over et par af de bagerste vogne, begyndte toget langsomt at sætte sig i bevægelse. Det var lykkedes tyskerne at få lokomotivet i gang igen. Vi så kammeraten på toget vakle et øjeblik, for derefter at begynde at løbe tilbage. Da han sprang ned, faldt han og blev liggende. Men et øjeblik efter rejste han sig og kravlede ned ad skrænten. Det hele havde varet mindre end en halv time. Vi måtte prøve at få kald til en læge. De sidste 10 minutter havde han ligget helt stille. Vi regnede med, at han havde mistet bevidstheden. Han havde grædt meget og kaldt på sin mor. Han var kun 18 år. Da vi bar ham væk, så vi, at han var død. Tyskerne og deres danske hjælpere optrådte overalt i landet mere og mere udfordrende. Befolkningens harme mod besættelsesmagten steg. Strejker i Jylland og på Fyn i forbindelse med øget sabotage førte til, at den tyske øverstbefalende natten til den 29. august 43 overtog magtudøvelsen i landet. Efter at kongen og regeringen havde afvist de tyske krav om udlevering af danske sabotører til tysk fængsel, undtagelsestilstand over hele landet, særdomstole med dødsstraf og vidtgående repressalier. Dansk militær blev efter en kort kamp afvæbnet og interneret. Den danske flåde sprængte sig selv i luften under viceadmiral Wedels kommando. Den 29. august 1943, lidt over klokken 4 om morgenen, ringede telefonen på mit kontor i Slotsholmsgade. Det var chefen for kystflåden, der meddelte, at tyskerne nu var i Prinsessegade og nærmede sig indgangen til Holmen. Efter en kontrolopringning et halvt minut efter, var tyskerne ved vagten, og jeg kunne nu mundtligt i telefonen give ordneren, sænk skibene til kystflådens chef. Natten havde været lang i Slotsholmsgade. Jeg havde beordret de fleste officerer hjem i løbet af aftenen. Der var ingen grund til, at for mange skulle være samlet der. Hvad der ville ske, vidste jeg ikke, men at noget ville ske i den nat, var vi alle klar over. Det meste af tiden gik jeg op og ned af gulvet og tænkte på, om alt nu ville klappe, som vi havde forberedt og gerne ville have det. Skriftlige ord, der var udgivet for lang tid siden, kamp, afgang til neutral havn eller sænkning, alt afhængig af forholdene og de enkelte situationer, som ikke kunne forudses. Møder med de kommanderende havde været holdt de sidste dage, mundtlige direktiver var udgivet, nogle samme eftermiddag, og marinestaben havde et stort og godt arbejde bag sig. Jeg tænkte mest på skibene ude omkring i farvandet og i havnene. Dem på Holmen, synes jeg, jeg ligesom havde nærmere hold på. Skibene, der lå fjernere, havde det ikke været så let at holde ajour med udviklingen. De havde det langt vanskeligere og kunne nok have ønsket lidt flere oplysninger. Meldinger indløb om tyskernes bevægelser i København, telefonerede ned til mig fra efterretningsstationen op i tagetagen. Jeg kaldte af og til Marineministeriets mangeårige vagtmester ind til mig, en mand, som jeg havde kendt i mange år, og vi talte lidt sammen. Da chefen for kystflåden havde ringet, vidste jeg, at alt ville gå, som det skulle derude på Holmen. Både han og chefen for flådestationen vidste, jeg havde deres server i orden. Og da jeg få minutter efter hørte eksplosionerne, faldt der en mærkværdig ro over mig. Det var ikke den måde, vi skulle have brugt vores skibe på. Men tyskerne fik nu i hvert fald ikke vores gode undervandsbåde,
og heller ikke Peter Skram og andre gode skibe. Som forholdene var, var det den eneste udvej. Da eksplosionerne var ophørt, var alt igen stille. Ved 16:30 ringede min kone hjemmefra og sagde, at tyskerne havde været derude, men jeg mente stadig, det var rigtigst at blive, hvor jeg var, og om muligt følge, hvad der videre skete. Mellem 6:30 kom tyskerne op i Slotsholmsgade, og ved 8:00 blev jeg ført til den tyske admiral. Takket være marinestabens forberedelser og skibschefernes og personellets indsats, lykkedes det den 29. august at fratage tyskerne enhver mulighed for militært at udnytte vores orlogsskibe. I sporet af den 29. august kom forfølgelsen af de danske jøder i oktober 43. Den mest rystende skændselsgerning, som nazisterne indtil nu havde begået. En eksplosiv udfoldelse af aktivitet fandt sted for at skjule og frelse vores landsmænd. Mellem dem, der organiserede de forfulgtes flugt til Sverige, var rektor Åge Bertelsen. Vanskeligst var hjælpearbejdet i starten, fordi ingenting havde kunnet forberedes. Man glemmer ikke let de første fortumlede og fortvivlede dage under forfølgelse. Man ville gerne hjælpe, men vidste ikke hvordan. Det var klart, at vi måtte bringe de ulykkelige mennesker til sikkerhed og fred i Sverige. Men vi havde i begyndelsen næsten ingen midler eller muligheder. Jeg kender ikke noget arbejde, der har stillet større krav til selvbeherskelse end transportarbejdet de første dage af oktober. Overfor de forfulgte måtte vi altid vise ro, sikkerhed og optimisme. Men under den rolige overflade nærvedes man af rådløshed og fortvivlelse, under tyngden af et ansvar, som ikke kunne bæres, fordi det hele var over evnet. Sådan føltes det. Mest når vi de mørke nætter kørte omkring deroppe ved kysten med flygtningen i åbne lastbiler, for at finde de frelsende både, ofte forgæves. Og i stadig fare for at møde en Gestapo-patrulje. Og hvad så, hvis det skete? Jøderne ville være fortabt, og vi, deres hjælpere, os i en anden forstand. Man tænkte vel ikke meget på fængsel eller den slags, men hvordan skulle man nogensinde kunne blive glad mere, hvis de mennesker, der havde betroet deres liv i vore hænder, gik til grunde, fordi vi ikke magtede opgave. En nat på et halmloft i Humlebæk, mellem de slumrende jøder, står særlig klart i mine erindringer. Her lå de alle roligt og trygge, i tillid til, at vi kunne hjælpe dem. Mens jeg lå søvnløs, tænder klaprende af angst og kulde, jeg syntes den nat, at alle sunde var lukket, og der kunne vi umuligt drage os tilbage fra det ansvar, vi havde påtaget os. Jeg mindes også scenen fra den samme bondegård i Humlebæk, aften efter, da vi kørte den til båden, vores første transport. Vi måtte stuve den høje lastvogn med mennesker, som var det kvæg eller sække. Løfte og hale dem alle gamle kvinder og småbørn op fra bagsiden, og anbringe dem sammenkrøbende eller udstrakt i lav på bunden, sådan at ingen nåede op over vognens sider. Det hele foregik i dybeste tavshed, uden en klage. Men netop det ganske udramatiske, den tilsyneladende selvfølgelighed, hvormed vi behandlede mennesker som dyr eller døde ting, gav den mørke scene skær af rystende uhygge. Sådan var det i begyndelsen. Men da så transporterne snart efter begyndte at få fastere former i et organiseret samarbejde mellem gruppen og den lokale befolkning på kysten, blev stemningen en anden. Jeg tror ikke nogen, som ikke har oplevet det rigtigt, kan forestille sig glæden over en vel gennemført flygtningetransport. Den næsten overjordiske følelse af lykke og befrielse oven på angsten og spænding, når man hører den fyldte båd tøffe afsted på vej mod Sverige. Jødeforfølgelsen i Danmark under besættelsen er måske den uhyggeligste begivenhed i vores historie. En eruption af dyrisk ondskab og et væld af lidelse, som ramte de forfulgte, uskyldige mennesker. Også for mange af jødernes hjælpere medførte de stærke tildragelser og omvæltninger i deres eget og deres families liv, som fængsel eller landflygtighed, i enkelte tilfælde det, som var værre. Det syntes, som livet i de dage havde et rigere indhold og en dybere mening end ellers. Hvad der dengang skete, havde jo virkelig betydning. Og hvor tit kan man egentlig sige det, om det man oplever eller foretager sig?
I sensommeren 41 var den første faldskærmsmand fra England sprunget ud i Danmark. I august 42, da jeg led for første gang sprængstof i de store beholdere, containers, ned til de danske modtagegrupper. Hvidsten Kro ved Randers var centrum for et af de jyske modtagerhold. En af de overlevende, gårdejer Andreas Stens, fortæller en episode fra gruppens arbejde. Det var så en aften, hvor vi lige havde hørt kodeordet i den engelske radio et kvarter over seks. Det lød så uskyldigt, som husk at lytte til vores næste udsendelse kl. 21.15, eller de hører os igen kl. 21.15. Og vi vidste, at vi skulle forberede os på en større modtagelse samme aften. Vi sad i krostuen og snakkede om det nødvendigste, da vi pludselig opdagede, at der havde lejret sig en gruppe tyske soldater lige på den anden side af landevejen, med radioer og pejleapparater på ryggen. Der var flere soldater, masser af dem, langs vejen og ude på markerne. Så tænkte vi, nu er det sket, nu har de fået mistanke til os. Vi skyndte os at ringe afbud til vores kammerater i Randers, som skulle have været med ved modtagelsen. Kromanden ringede og sagde, at de her seks kuverter er blevet afbestilt. Axel, det var Ole Geislers stiknavn, var rasende. Det er også satan, sagde han. Nu er det hele ødelagt. Men Marius Fien var ikke sådan at slå om kub. Så giv nu bare tid, giv nu tid, sagde han, og det var hans valgsprog. Kromanden kunne ellers ikke få sig selv til at servere for tyskerne, men da Axel foreslog, at soldaterne skulle inviteres på en øl og en dram på Churchills regning, sagde han ja. Vi var jo ude efter at finde ud af, hvad soldaterne skulle, om de var ude efter os, eller det bare var en øvelse. Så vidt vi kunne finde ud af ved at sludre med dem, var det en øvelse, men en meget omfattende en, for der var spredt hundredvis af tyske soldater over hele egnen. Ved 10:30 begyndte de endelig at gøre mine til at drage hjemad mod Randers. Og det var netop fra det tidspunkt, vi kunne begynde at vente flyveren fra England. Skulle vi nu opgive modtagelsen og lade den flyve tilbage med uforrettet sag, når de havde kigget forgæves efter lyssignalerne? Det ville vi være meget kede af. Vi tager sgu derud, sagde Axel. Der var som sagt planlagt en større modtagelse til den nat. Vi ventede 3 faldskærmsjægere og 6 containers. Og for første gang våben i større stil, maskinpistoler og pistoler, som vi længe havde tækket englænderne om. Vi havde regnet med at skulle være en 8-10 mand, når de kom, men vi havde jo måttet tage en afbud til nogle, så vi var kun Niels Fiel, Axel, Peter, Tulle Fiels mand, og min bror Jens og mig. Kromanden skulle jo holde vagt på vejen, men Axel var ikke til at standse. De, der kommer ned til os, kan jo da hjælpe til med at få godsestuet af vejen, sagde han. Jeg tog en runde på min cykel rundt på vejen for at se, hvordan det forholdt sig med tyskerne. De var der stadigvæk spredt rundt omkring, men de så noget søvnige ud og beredte sig vist nok til hjemturen. Jeg gjorde op med mig selv, at der var ikke noget at være nervøs for. Det var ikke os, de var ude efter, og sluttede med til de andre, ude ved Blikkers Plantage, lige som Halifaxen åbnede for bombeklapperne. Det var en betagende oplevelse at se skærmene der langsomt til jorden belyst af månen. Der mærkede vi, at vi ikke stod alene i modstandskampen. Sent på natten, da vi alle sad og hyggede os ved en kop kaffe i krostuen, det gjorde vi altid efter en modtagelse, sagde Niels Fiel, at nu kørte han ud i Dyrlæge Yversens bil og hentede det gods, vi ikke havde fået med hjem fra skoven, og det var noget tjusk at have det liggende derude og flyde, og så forsvandt han. Da vi en times tid senere hørte hans vogn og lettede på mørklægningen, var det høje lys dag, og der kom Niels køren i morgensolen med bilen fuld af sprængstof. Den 11. marts 44 blev Hvidsten Kro omringet af tyskerne. Kromanden, hans søn og svigersøn og 2 døtre, Gerda og Tulle, blev arresteret sammen med 9 andre af gruppen. Godt 3 måneder senere blev 8 af de 14 dømt til døden. Den 28. juni kl. 23 blev de hentet fra deres celler i Vestre Fængsel og skudt. Tulle Fiel, der også blev idømt dødsstraf, men benådet med livsvarigt tugthus, skrev fra sin celle i Vestre Fængsel dette brev. Det tyske riges befuldmægtigede Dr. Best. I anledning af, at de i dag har henrettet 8 danske mænd, føler jeg trang til at sige deres excellence min mening. Ikke for min families skyld, som i dag er blevet skudt,
men for alle dem, der kommer efter dem, for nogle kommer der, det ved vi. Deres excellens må der kunne forstå, at fordi der sker sabotage ude i byen, og der bliver henrettet 8 mand, som ikke har haft noget med det at gøre, så vil uroen ikke holde op. Den vil tværtimod blive værre. Deres excellence har jo været så længe i Danmark, og må vel efterhånden kunne forstå deres tankegang. Det arbejde, vores mænd har gjort, er ikke gjort at have til Tyskland, men fordi Danmark er i krig. For i krig er Danmark. Men jeg er også bange for, at der efterhånden vil blive et sådan had til Tyskland. Ikke hos os, som sidder indespærret. Vi har lært at forstå tyskerne en lille smule. Men af alle de mænd, som er væk, hvis børn engang vil blive voksne mænd, og hvad de vil tænke og føle, er ikke svært at gætte sig til. Jeg ved, at disse børn vil blive opdraget til at være stolte af deres far. Jeg har selv en lille pige, som i dag har mistet sin far, morfar og morbror. Hun kan heldigvis ikke forstå det, men kunne hun, ville hun alligevel være stolt af den. De havde et mål her i livet og var ikke bange for at dø for det. For som min bror sagde den sidste gang, jeg så ham. Vi ved, et fjeld kan sprænges og tvinges karnel, men aldrig kan et folk forgå, som ikke ved det selv. Det vil Danmark ikke, for Danmark og alle, der gav deres liv for Danmark, vil vidne om, at selv et lille land som Danmark må have lov at tænke selvstændigt. Nu har jeg ikke mere på hjertet, kun det vil jeg sige, at jeg er stolt over, at jeg havde en mand, en far og en bror, der var værdig til at dø for Danmark. Den strejke, Tulle Fil hentyder til, var den store folkestrejke i København. Best havde som straf for stigende aktivitet fra modstandsbevægelsens side dekreteret spærretid, udgangsforbud fra kl. 20. Københavnerne nægtede at respektere det. Byen rejste børster. De 8 hvidstenfolks henrettelse skærpede situationen, da den var ved at gå i ro. Uroen flammede op igen og fortættedes i den alt omfattende strejke. Det var i disse dage i slutningen af juni 44, at slagordet blev til Istedgade overgiver sig aldrig. Fru Ellen Larsson var med i Istedgade. Rygterne gik, at nu er de gået hjem på B&V, så går vi også, sagde vi på min fabrik, og så gik vi hjem. På vejen så vi andre, der midt på dagen strømmede ud fra deres arbejdspladser, og vi var klar over, at det var det helt rigtige. Hjemme blev jeg sat til at tappe vand. De lukkede jo af for vandet og for elektriciteten. Istedgade var i den mylder af mennesker, der prøvede at få det nødvendigste, før alle butikkerne lukkede. Og folk kom jo mosende, som de gik og stod med sutsko på og med papillotter i håret. Men der var ikke noget med at masse sig frem foran hinanden, eller være misundelige over, at den ene fik et stearinlys mere end den anden. Jeg så en dag en kone skære et lille usselt lys over og dele det med en anden. Aldrig har jeg oplevet magen til sammenhold. Man kan blive helt vemodig ved at tænke på det. I huset, hvor jeg boede, kogte vi maden i grukedlen i vaskekælderen. Vi var som en stor familie. Pludselig blev der så sagt, at ude i Gladsaxe var et mejeri, der solgte mælk. Så spurgte jeg afsted på en cykel for at hente den liter, eller hvor meget det nu var, der vankede, hvis man var heldig altså. Og mælken ikke var sluppet op, når det blev ens tur i køen. Når man kom hjem, så var det dem, der havde små børn, der fik mælken. I Istedgade var man jo ikke bange for at vælte en sporvogn, som man ikke mente havde skyndt sig nok med at komme hjem til remisen. Man brækkede også fliser og brosten op for at lave barrikader, for at tyskerne ikke skulle komme igennem gaden. Det gjorde dem aldeles rasende, så de skød til højre og venstre. De havde maskingeværreder på Enghaveplads, og de havde kørt en kanon op for den anden ende ved banegården. Det var ikke sjovt alt sammen. Der var mange, der blev såret, og nogen, der mistede livet, både børn og voksne. De sørgede i mange hjem, og vi andre sørgede med dem. Jeg har mange gange været med til at lægge blomster den 9. april og den 29. august, de steder i Istedgade, hvor folk var blevet skudt. Når det begyndte at blive mørkt, blev der jo tændt bål på gaderne. Og der var nogle raske fyre, der sluttede sig sammen for at gøre op med tyskerhåndlangerne i nabolaget. Hvordan de bar sig ad, ved jeg ikke, men de fik der både mast et klaver og store møblemanger ud gennem vinduerne. Henne i Ingerslevsgade, der røg et skab fuldt med linned ned på gaden og gik op i luer.
Det var næsten ikke til at få noget som helst dengang, og jeg stod lige for at skulle giftes, og vi havde næppe lagen eller et håndklæde. Jeg kan godt huske, at jeg stod og var helt syg ved tanken om alt det gode dæktøj, der blev brændt. Det var ikke mange øjeblikke af gangen, der var ro på gaderne her på Vesterbro. Hvor meget tyskerne og schalburgfolkene, og hvad det nu var for nogle bisser, hvor meget de end tædede sig, så lod folk sig ikke afskrække. Når tyskerne kom vinende om hjørnerne på to hjul, med maskingeværerne knaldende, var det knapt, at folk vippede med øjenlåget. Det var sådan en blanding af nysgerrighed og trods, tror jeg. Nu bagefter, når jeg tænker på det, var det i grunden mærkeligt, den måde, man tog det på. Min kæreste og jeg havnede en dag midt i en razzia ud for Tosca. Der var vist blevet skudt nogle schalburgmænd. De kommanderede os til at række hænderne i vejret, og vi var der begge to helt sikre på, at nu skulle vi clearingmyrdes på stedet, men ikke om vi var et hak bange. Gestapos hovedkvarterer i Aarhus og Odense blev bombet af Royal Air Force. Den 21. marts 45 stod Shellhuset i København for tur. I tagetagen havde tyskerne anbragt en række fremtrædende modstandsfolk som gidsler. At nogle af dem slap levende ud, skyldtes den danske politimand Christen Løst Hansens koldblodige optræden. Løst Hansen fortæller om bombardementets første minutter. Jeg lå i køjen i min celle i Shellhusets loftsetage og læste i en bog, da den første flyver kom. Han fløj så lavt hen over taget, at lufttrykket fra maskinen næsten tog vejret fremad. Og jeg var egentlig knap blevet rigtig klar over, hvad der foregik, før den næste maskine kom. Og derefter kom de i hurtig rækkefølge, mens bomberne samtidig begyndte at brage rundt om i bygningen. Jeg kom meget hurtigt ud af køjen. Jeg blev nemlig vippet ud på gulvet af lufttrykket fra den første fuldtræffer. Huset rystede og sværede som et skib i storm. Kalkpus og murstykker raslede ned og dannede næsten ud igennem trængelig støvsky. Ind imellem bombernes øredøvende brag hørtes råb og skrig nede fra bygningen. Ud fra restgangen løb høje råb og støvletrampen. Jeg famlede mig hen til døren. Den var som sædvanligt lukket med en solid jernslå udvendig. Jeg satte skuldrene imod og forsøgte at trykke døren ud, men det lod sig ikke gøre. Der opstod en pause i eksplosionerne, men flyverne strøg fremdeles med korte mellemrum lavt hen over taget, og man hørte tydeligt den bjæffende lyd fra deres automatvåben. Jeg famlede lidt rundt i cellen og fik fat i min skammel. Med den som hammer lykkedes det at slå døren ud. Da jeg kom ud på arrestgangen, kom den næste overraskelse. Det, der ellers havde været en lukket gang, var blevet til en åben terrasse med den dejligste udsigt over byen. Tagstenene var nemlig blæst væk af lufttrykket. Der var du ikke tid til at fordybe sig i udsigten. Vi måtte snart se at komme væk fra loftet. Den eneste tyske vagtmand, der ikke var blevet dræbt, eller som ikke havde kunnet sanse og løbe sin vej, stod ude på gangen og stirrede fortabt ud i luften. Han var tilsyneladende ude af stand til at foretage sig noget, men jeg fik hans nøgler til cellerne og fik de kammerater, der ikke var kommet ud i vejen hjem, lukket ud. Åge Schock, medlem af Danmarks Frihedsråd, sad i en af cellerne på tagetagen. Løst Hansen fik nøglerne. Ja, vist fik han dem. Fra cellen ved siden af mig, en celle, der blev beboet af Mogens Fog, kunne jeg høre Fog midt i det infernalske spektakel råbe, Slysselen, mand! Det hedder Slysselen! Vi kendte alle Løst Hansens suveræne foragt på det tyske sprog. Det kunne ikke falde ham ind og tale det, hvis han ikke var tvunget til det. Men han behøvede på så vidt ingen glosehjælp. Han klarede det på anden og mere håndfast vis. Og i en situation, hvor hver af os, der sad deroppe, utvivlsomt, kun havde haft én tanke i hovedet, når vi havde haft muligheden for at bjerge os selv, at gå hurtigst muligt, gik han sindigt og roligt fra celle til celle i den forholdsvis ubeskadigede fløj, og lukkede de af os ud, der ellers i løbet af få minutter uvægerlige ville have været ofre for flammerne. Han synes ikke,
at skænke det nogen tanke, at han selv kunne blive det. Maskingeværkuglerne knaldede omkring ham, men det generede ham ikke. Jeg stod ved celledøren i et eller andet vanvittigt håb om, at der nok ville ske noget. Min første tanke var den, så indgroet er fængselsdisciplinen. Nu får man et forfærdeligt spektakel som følger den uorden, der hersker i cellen, og uorden var der. Og så gik døren pludselig op, og foran mig stod Løst Hansen, og sagde som om det var en ganske daglig begivenhed, i vor måned lange fængselstid. Kom så, Sjok, så går vi. Og så gik vi ud i friheden, over Ingeniørforeningens loft, ned ad en køkkentrappe, et sidste blik til den fløj, der var blevet ramt af en fuldtræffer, og hvor vi vidste, at vores kammerater nu lå dræbt, og ud på Jarmers Plads, for første gang i mange måneder indåndende frisk luft. Vi havde aldrig haft lejlighed til at komme uden for loftetagen i de måneder, vi havde siddet deroppe. Og hvordan reagerer man så, når man endelig står med den så længselsfuldt ventede frihed for øje? Ja, jeg havde kun én tanke, og det var den hurtigst muligt, der kom i sikkerhed. Der var ingen tyskere at se. De var alle sammen i beskyttelsesrum eller dræbt. Og i hastigt tempo begav jeg mig over mod Jarmers Plads, indtil jeg pludselig mærkede et ryg i min arm. Det var Mogens Fogh. Og hans første reaktion er også ganske karakteristisk for, hvor uendelig dagligdags man tænker ved en sådan lejlighed. Han sagde, jeg vil hellere føles med dig, end med Brandt Reberg, for du kan skaffe cigarer. Og fuld af lyksalighed over den genvundne frihed, vandrede Fogh og jeg ud i København, lidet anende, at der samtidig var dræbt 86 små piger i den franske skole. Det var deres død, der frelste vores liv. Vi har ikke glemt det, og vi vil aldrig glemme det. 6.000 danske mænd og kvinder blev deporteret til tugthuse og koncentrationslejre i Tyskland. Husholdningslærer René Johanne Hansen fra Als blev via Frøslev ført til kvindelejren i Ravensbrück og derfra sendt til tilintetgørelseslejre. Da vi marcherede hen ad landevejen, så faldt det os ikke ind, at vi skulle i koncentrationslejre. Vi troede bare, at vi skulle ud og arbejde i en gård på landet. Men så kom vi i en lejr. Uden for den første bygning lå der dynger af skrald, som nogle fanger gik og sorterede. Nogle kvinder, der havde opsyn med den, kløede dem. Der var en pige, der strøg forbi os. Velkommen til helvede, sagde hun på dansk. Det var Sunne Sandø. Hun var ført til Ravensbrück fra Frankrig og havde allerede været der længe. Hun fik os med stort besvær til at forstå, at vi skulle give hende så meget af vores tøj, som vi bare kunne. Så skulle hun prøve på at redde det for os. Hun stak undertøjet i sine bukser og pilede afsted over på revieret med det, det vil sige over på sygeafdelingen. Inden længe så blev vi kommanderet til at klæde os splitternøgne af, og alt blev taget fra os, undtagen en vaskeklud og en kam. Vi fik udleveret det nødtørftigste undertøj, det vil sige en sommerkjole og en ussel frakke i stedet for. Senere kom Sundevær tilbage med vores eget undertøj. Vi 11 danske fra Frøslev fik tildelt 3 køjer. Vi kryb sammen, for vi havde ingenting over os, og det var frostvejr og bidende koldt. Men det værste var alligevel ikke kulden, det var stanken. Over 700 mennesker var klumpet sammen i barakken, og dysenteri havde de alle. Afføringen rendte fra den, og sådan fik vi det også selv senere nogle dage efter. Kunne man nå det, så løb man udenfor og satte sig i barakgaden, men der blev man slået med pisk, hvis vagterne fandt i. Der var vaskerum i barakken, men om morgenen var der kun vand et kort stykke tid, og ville man vaske, så måtte vi stå op om natten. Hvad klokken var, når vi blev port ud til morgenappel, det ved jeg ikke, for ingen af os havde uger, og vi mistede hurtigt tidsfornemmelsen. Det var som alting på sådan en sær måde løb i et for os. Men vi stod opstillet til appel uden for vores blok i timevis. Det var frygteligt koldt, og det var strengt forbudt at røre os, den mindste smule.
Vi måtte ikke engang pudse næse eller stikke hænderne i lommen. Vi skulle arbejde om dagen, sprede skrald, slæbe ammunitionskasser eller skovle sand på skrænten ved en sø. Der var en halv times middagspause, hvor vi fik suppe. Om aftenen så fik vi igen suppe, og det var rosuppe. En gang imellem, når vi var heldige, kunne man organisere nogle kartofler eller lidt hvidkål eller løg. Og de skeletagtige mennesker rundt om os, de døde som fluer. En dag, det var i februar, fik vi at vide, at de der her særegne kort, det var røde kort, de skulle overføres til Jukkenlejren. Min kammerat Ellen Nielsen, hun var fiskerkone fra Dragør, og så jeg, vi havde disse kort. Der er nok bedre i Jukkenlejren, sagde de andre, der får I sikkert mælkesuppen. Efter 20 minutters mars kom vi til en klump barakker under nogle nøgnetræer. Vi blev stuet ind i en sal tonhalle sammen med tusinde andre. Men der vankede ingen mælkesuppe, for vi var kommet i en fanitungslager, det vil sige en tilintetgørelseslager. I 6 døgn lå vi i hallen. Vi var med i elendig af dysenteri. Vi led af tørst, og vi lå og suttede på nogle rå kartofler. Ellen hjalp en nat til at bære nogle døde ud, og det fik hun lidt vand for. Her vand, sagde hun til os, og vi drak som skibbrydende. Der døde 80 i døgnet, og det var ikke nok. Lærerledelsen kalkulerede med 500 per dag, og så besluttede de at fryse os ihjel. De forlangte at få vores frakker. Ellen fandt på at rive furet ud af sin, og da de andre så det, så gjorde de det samme. Forresten så blev det straks efter mildt vejr. Gud mildner luften for de klippede får, sagde vi til hinanden. I Jukkenlejren blev man ikke sendt til arbejde, der ventede man kun på et at blive sendt til gaskammeret. Vi kunne ikke se det, men vi kunne regne ud, at det ikke lå langt borte, for det tog kun 20 minutter for bilerne at køre derned med læs og vende tilbage efter nyt. Det foregik mest om natten. Svingende fulde læs med de døde øverst, så kørte de bort. De, der skulle i gaskammer, blev taget ud af rækkerne ved appellen, og deres navn blev skrevet med mærkeblæk på deres arm. 2 gange blev Ellen udtaget, og begge gange skete et mirakel, så hun ikke kom med. På lejrekontoret sad nogle kvinder, der havde fattet godhed for Ellen og mig. De sagde til soldaterne, at de ville bruge os til arbejdet. Vi var så dygtige, sagde de, at de kunne ikke undvære os. Og vi hjalp til at bære de døde bort. Vi blev sat til at hjælpe de arme, der skulle læsses på bilerne. Nu bagefter er det, som jeg ikke kan erindre noget rigtigt om dette. Det var som vor Herre, noget de ligesom tilslørte min bevidsthed, når det var allerfrygteligst. Men jeg kan huske en ung pige, hun var så smuk. Hun sad der og skulle køres bort, og jeg skulle hjælpe hende. Og jeg kunne ikke. Jeg kyssede hende, og så støttede jeg panden mod muren og græd. Da jeg så op, så var hun borte. En dag, det var påske lørdag, fik jeg ordre til at gå alene op i en barak og gøre rent efter dem, der var kørt væk. Da jeg stod der midt i deres efterladte pjalter, midt i alle disse ymygende uhumskheder, tænkte på, hvordan det var gået disse arme sjæle, der bræste for mig. Jeg kan ikke selv huske det, men Ellen fortalte, at jeg kom vaklende hen ad lejregaden med bøjet hoved, og da jeg så hende, sagde jeg, nu giver jeg op. Netop der fik jeg besked om, vi skulle tilbage til Ravnsbryg, hvor kammerater havde slidt for at få os tilbage. De havde bestukket tyskerne med deres røde korspakker, og de skjulte os på revieret, da vi kom. Den 8. april fik vi at vide, at Bernadotte ville hente os hjem. Den sidste nat tilbragte vi et baderum. Havde de narret os, skulle vi bare føre til gaskammerne. Klokken 4 fik vi kaffe, og så begyndte vi at vandre gennem lejren. Endnu vidste vi ikke, hvad vi skulle tro. Men så drejede vi om hjørnet og så de hvide busser.